I løbet af auditionugen har Folketeatret lagt scene til mange forskellige talenter. Dommerne har lagt øjne og ører til lidt af hvert. Men der er stadig deltagere, der overrasker. It's not who I am underneath, but what I do that defines me. Det er jo fantastisk. Jamen, du er jo skør. Tak. Det er første gang, jeg er til mandestrip, så jeg synes, det er underholdende. Hvad synes publikum? Jeg vil aldrig have været den her oplevelse foruden. Jeg synes, det var et forrygende underholdning, men selvfølgelig var meget underholdning også kvæg kostymerne og fyrværkeriet. Jeg bliver nødt til at sige nej. Jeg siger sgu bare ja. Jeg kan ikke forestille mig, at det kan udvikle sig, det her. Nej! Jeg tager det hele i mig igen. Selvfølgelig kan det udvikle sig. Nej! Selvfølgelig skal du videre. Tak. Alex fik med sin noget specielle optræden overbevist, i hvert fald Hella og Nikolaj om, at han har et særligt talent.